var så mørkt, og jeg var så bange. Du skal ikke græde, Stella. Det er okay. Dyrk lige det her. Vi blev fisk. Er det ikke bare fedt? Pludselig er alt vendt op og ned. Nye eventyr tager mig med. Pludselig er alting så let, som et åndedræt. Pludselig bryder jeg fri. Skyggerne glider forbi. Pludselig er alt blevet klart. Alting er parat. Pludselig bryder jeg fri. Skyggerne glider forbi. Pludselig er alt blevet klart. Alting er parat. Stella! Svip! Du er en vandmand. Nå nej, en brandmand. Vi har ikke tid til vitser. Plum, hvad leder du efter? Ved du hvad? Jeg har endelig gennemskuddet dig, Plum. Jeg kan se lige igennem dig. Når du er færdig med at være så sjov, kan du jo prøve at finde modgiften. Hvad for en? Modgiften? Hvad mener du? Finde modgiften? Plum, hvad skete der? Stormen blev værre. Båden sank. Hvad? Jeg kan ikke svømme. Hvorfor sagde du ikke det noget før? Jeg var nødt til at drikke elixiren. Modgiften sank. Og jeg blev til en vandmand. Jeg synes, du er sød, vandmand. Hvad så med professoren? Han røg i vandet. Og så forsvandt han. Druknet? Det er utroligt, som alting forandrer sig. Jo, det føles som det var i går, og jeg svømmede til skole. Ja, er det ikke sjovt, som tingene ændrer sig? Evolutionen for eksempel, den lader til at være gået helt amok. Ja. I går skulle man selv svømme på dyrisk vis, ikke? Og i dag, der kan man tage en bus. Den er allerede 5 minutter forsinket. Undskyld, men hvordan kan det være, at I alle sammen kan tale? Du taler selv. Du burde vide det. Nå, Jamen, du må forstå, at alt det, vi kan nu, kan vi. Takket være Joe og hans magiske elixir. Joe? Elixir? I skulle høre Joe tale. Han er så inspirerende. Jeg håber, der stadig er plads til os ved mødet. Hvordan ser den elixir ud? Er den i en firkantet flaske? Se gang, der kommer. Der er jo sandelig også på. Hallo, det der, hvad med manererne? Damerne først. Tak, min ven. Ja, det blev 2 muslinger og 5 stenfruer. Her, bare behold resten. Lige et øjeblik. Det her duer ikke. Du er ikke? Jeg må stå af. Hvad? Plum, giv mig dine briller. Okay, tænk så de her transatlantiske, internationale, oceanisk godkendte ægte luksusmønter i stedet. Udmærket så. Her er billetterne. Mange tak, men de 2 er mindre end 6 år gamle. De rejser vel gratis? Ja, selvfølgelig. Du får penge tilbage. Og den her fyr er halvblind. Han skal da ikke betale fuld pris. Blind? Og Måske. så vil vi godt have penge for de billetter, vi ikke skal bruge. Ja. Tak. Næste gang I skal have lige penge, ja? Og hvad var der sket, hvis det ikke havde virket? Plagerøv.